I går, der, eller jeg har sagt for en 2-3 dage siden, der satte jeg de der filter i, hitømmer, som man kalder dem. Fordi jeg er ved at tage honning over, årets første honning. I går tog jeg 3 kasser på den derovre, og det gav omkring 75-80 kilo. Den her har jeg været knap så langt frem i skoen som den anden. Så der har jeg egentlig kun beregnet 2 kasser, der skal af den. Og jeg er spændt på, om bitumen har virket bedre i det sted her, end det gjorde derovre, fordi der kunne det være lige meget. Det var den gammeldags metode med frem med børsten, og så ellers en ramme ad gangen. Men nu sætter jeg lige her, og så må vi jo se, hvad der sker. Her så også i ovenfor stadigvæk. Så det bliver på den gammeldags måde, han er sagt. På den langsomme måde. Og så skal vi have en tom kasse. Det er slet jomfruhammer fra i går, som ender over dronningegitteret, men jeg er færdig med at tage honningtavlen fra heroppe. Sådan. Jeg bruger ikke røg, fordi at jeg har indgået en aftale med mine bier om, at hvis de lader være med at stikke mig, så lader jeg være med at give dem røg. Og det går meget godt. Og vi har stukket en gang i år, og det var min egen skyld, fordi jeg absolut skulle ikke kvadre min store, fede tommelfinger ned på maven af en bil. Det kan man jo bare lade være med. Så beder man jo altså om at stukke. Men de ser lækre ud. Masser af honning. Og se her. Nå. Så gå væk med dig. Dejligt lækker. Lidt har den da hjulpet i forhold til den anden, fordi på det andet sted i går, der sad vi simpelthen i kager, som om der overhovedet ikke. Og blev en tømt noget. Sige, så længe jeg ikke har 1000 bier i luften her, så lader jeg lige være med at lægge låg på nede i den kasse, hvor jeg putter de her rammer ned i. Men ellers så skal man jo sørge for at have noget over, så der ikke går røveri i det. Godt nok nogle fine rammer. Dejligt fint lukket. Så, gå nu hjem.
altså, de her rammer her, de er jo simpelthen noget nær så perfekt, som man kan ønske sig dem til. Fuldt forseglet, fine formen og en søde, søde rappe, vi har her. Fortsæt fra, at de ikke spænder en. Det er jo næsten perfekt. Hvad kan man ønske sig mere? Smukt, smukt. Det er rene guld. Aftale her med hensyn til røg og så videre, det gør så også, at aftalen er for os, at jeg skal sørge for så vidt muligt at få dem ned i deres stade alle sammen. Så de skal flyve så langt for at finde hjem igen. Og sejle særlig meget, men håndlængen er da sygt nok. Også jeg står og vifter med de her, nogle af de her rammer her. Det er fordi, de overhovedet ikke er lukket, så for at tjekke, om de er klar til at slynge alligevel, så hvis man slår den, rammen sådan der, og det drypper fra, så er det simpelthen ikke klar til at tage noget. Så. Der er ingen grund til at gøre honningen tyndere end højst nødvendigt. Jeg skal jo gerne have det til at blive. Den her
stort set også tom. Nå, tre rammer. Der er der skulle være en ramme eller to hernede, som måske kunne bruges. Se her. Bitømmeren her fungerer sådan, at bierne kan finde ned her, for her kan de lukke brøndingen i de huller, der er her. Og så kravler de ud her. Men de går den direkte vej, så her der kan de lukke honningen, og de kan lukke honningen her, men de kan ikke gå igennem. I kan ikke finde ud af at gå ind i den der lille spræk der igen. Så sådan virker den. Og et dronning af gitter. Så vi ved hvor vi har hende. Man kan se fede dronebasser. Jeg ved ikke om man kan se. Der. Meget tykkere og større end de andre. De kan heller ikke gå igennem dronninggitteret. Så. Hernede var der så til gengæld en tag, som de har fyldt op. Siden sidste var et kig, som vi godt kunne bruge. Sådan her så det også ud i går. Med bier på alle tavlerne, når jeg så dem op. Fænste arbejde. Så mange. Ja. Så står det der. Så lyder det, at en biavler, der tabte en tag fuld af bier. Åh, det var ikke så godt. Ja, jeg skulle lige sætte den der kast til side, så jeg kunne komme dernede i. Og så røg den første tavle der, den røg på jorden. Og så ligger de der. Så nu skal jeg også til at tænke over, hvor jeg træder. Heldigvis så ved jeg jo, at dronningen hun ikke er der, og de der, de skal nok finde hjem.